Velkommen tilbage her til Familiekanalens studie. Vi er nu Svend-Erik Eng med os, og han er historiefortæller. Og velkommen til dig. Tak. Det her med at være historiefortæller, hvad går det ud på? Ja, det går ud på at fortælle nogle historier. Og det er, hvor der er en af mennesker, skoler, virksomhed. Når vi samles, så kan vi godt lide at høre en historie. Det er i hvert fald min erfaring efter 14 år at have levet af det, så okay. det virker nogenlunde. Ja, så man kan rent faktisk leve af at fortælle historier. Ja. Det synes jeg er cool. Ja. Men hvad er det, der gør, at historier de er lækre, og man gerne vil høre en historie? Jeg tror, det er det, at vi kan spejle os selv i fortællingen, og så kan vi spejle det store i den historie, vi får fortalt. Ja. Så det er sådan både til mig, helt personligt, og så er det også til, at vi alle sammen kan kigge rundt og se, at de andre også får noget ud af det. Mm. Så der er sådan et sted, som vi ikke ser særlig meget i dag, synes jeg. Det er jo meget det der med, at så er der et rør, hvor vi alle sammen sidder og ser en kanal, som er helt specielt rettet lige præcis til mig. Men fortællingen kan åbne det og sige, jamen, der er både gamle og små, som kan sætte sig ned og tænke, åh ja, det er spændende det der. Ja. Nu siger du, at du har gjort det her i 14 år, men hvad var det, der satte dig i gang med at synes, at historier, det skulle fortælles? Altså, min oprindelige tanke ved fortællingen, den kommer fra højskole. Nå, okay. Jeg blev højskolelærer i 93, og så i løbet af den tid, så gik jeg på kurser og uddannede mig nærmest til, så var vi mig selv til at blive det, som jeg er i dag, min professionel historiefortæller. Mm. Og morgensamlingerne var kedelige, synes jeg. Der skulle gerne være et eller andet, der skete noget med. Og så en dag, så lod jeg med at tage en bog med. Stillede mig op over på forsamlingen og sagde, nu skal jeg høre en historie. Og så lyttede de på, synes jeg, på en anden måde. Det var ikke fuldstændig fantastisk, men der skete et eller andet den dag, som jeg stadigvæk undersøger. Hvad var det egentlig? Hvad var det, der fik dem til at lytte på den måde? Fordi man lytter specielt, når man hører en historie. Det er ligesom, du bliver mere aktiv. Det er som om, at når du ikke har bogen med dig, bogen er jo sådan et færdigt resultat, det ved alle jo. Ja. Der er ikke noget, der kan laves om. Hvis du laver noget om, får du det også tit at vide, hvis du gør det for børn. Mm. Men hvis du lægger den og kigger på, hvem det er, du fortæller til dem, så ved de jo godt, at det er jo helt unikt. Det sker aldrig mere i verdenshistorien, at den historie bliver fortalt til os. For du kan jo ikke fortælle den samme historie til den samme forsamling en gang til. Nej, ikke på nøjagtig samme måde i hvert fald. Heller ikke på, ikke på samme måde. Du opdager jo også som lytter, at du påvirker fortælleren. Ja. Jamen, vil du bare sådan på, jeg skulle til at sige stående fod, men det hedder det vel ikke, når man sidder ned, fortæl en historie til mig. På siddende sofa. På siddende sofa. Kan du fortælle en historie på siddende sofa? Jo, det kan jeg prøve. Der var en købmand i Bagdad, der sendte sin tjener ned på markedet for at handle ind. Og efter kort tid, så kommer den her tjener tilbage. Han er fuldstændig fra den. Og købmanden spørger, hvad der er sket. Jamen, nede på markedet, der så jeg døden. Og døden løftede hånden truende af mig. Jeg bliver nødt til at have en hest. Jeg må flygte fra Bagdad. Jeg skal til Samarra endnu i aften. Og købmanden giver tjeneren hesten, og han flygter afsted til Samarra. Mm. Og købmanden har ikke fået handlet ind, så han går ned på markedet. Og der står døden. Og købmanden går ind til døden og siger, du er død. Ja. Hvorfor løfter du hånden truende af min tjener? Ja, nej, det gør jeg ikke, siger døden. Jeg løfter den ikke truende. Jeg løfter den og forbavset sig over at se ham her i Bagdad. Mit møde med ham er i aften i Samarra. Okay, fedt. Det, og, ja, og der har du, det er jo en kort historie, som har en hyggelig og lidt skæg tvistet pointe. Ja, og en lille smule tankevækkende. Den kan jo bruges til alle mulige sammenhænge der med, at man... Og det er jo sådan en åbner, som... man skal bare passe på ikke at fortælle den til en 60-års fødselsdag. Det er dumt. Fordi det er jo sådan, det er jo tilbageskuende på mange måder, og det har jeg gjort en gang. Og det var ikke... Det faldt ikke nødvendigvis i god jord. Og det passer meget godt med bare sådan en tanke, at fortællingerne skal jo passe til det publikum, de tilskuer, der er. Ja, selvfølgelig. Det er noget, man lærer meget langsomt, synes jeg. Det der med at lige stemme dem af. Dels har jeg et stort repertoire, og dels mærke efter, hvem er det egentlig, der er derude. Men hvis jeg nu skulle fortælle en historie til mit barn, en godnat-historie, hvad for en type historie passer godt til børn? Altså, tag nogle af dem, de kender.
Det kan de godt lide. Mm. De kan godt lide at høre Bukke Bruse, og den kan du jo nogenlunde uden. Ja, det kan man bare lige tage. Men begynder at fabulere også. De kan godt lide, at man begynder at digte selv. Mm-hmm. Og digte sammen med børn gør jo, at du opdager lige pludselig, at de tager hverdagen med ind i de der digtninger. Mm-hmm. Det bliver trolden. Møder den lille bitte pige. Mm-hmm. Jamen, det er jo fordi, hun har følt sig lille bitte de her dage, eller et eller andet, hvad ved jeg. Men du opdager, at de simpelthen anvender den der fiktive fortælling til at få skabt ro ind i hovedet. En fortælling kommer jo tit af, at der er nogle følelser. Ja. Jeg har nogle følelser, jeg kan ikke rigtig finde ud af, og så fortæller jeg historien, og så bliver der struktur på. Det er sådan ligesom, der er både følelser og struktur i en fortælling. Ja. Og hvis du skaber historie sammen med børn, så vil du også opdage, at det har de med sig, ja, hele vejen. Men når du nu siger, at skaber en historie sammen med børnene, er det så sådan, at du siger, og hvad sker der så, spørger du? Du gør det allerede? Helt sikkert. Okay. Det kan man sagtens gøre, og det kan de sagtens, og de ved også, hvornår at de er på, og hvornår de ikke er på. Altså, børn er på den her måde meget bedre til det, end vi er. Okay. De er meget friere, de er ikke bundet af konventioner, og så skal vi, og så skal man gøre, og så er der bundet af noget. Ja. Nej, altså, de bevæger sig ud af det spor, de er på nu. Og hvis du så spørger, hvad skete der så der? Og sådan noget, så kan de godt finde på at fortælle langt. Og så hvis du er to børn, for eksempel, så siger den anden, nej, hold nu mund, for nu vil jeg være far fortælle. Nå, ja, ja. Og så kører den videre. Så det bliver sådan en dialogform, hvor du skaber en historie sammen med de der børn. Det her med at få en fortælling, en historie, det er ikke kun børn, der kan lide. Jeg synes også, det er rigtig fedt. Jeg tror også, der er andre voksne, som synes, det er ganske lækkert. Findes der sådan, hvad skal jeg sige, samlinger rundt omkring, hvor man kan få nogle gode fortællinger, altså, hvor historiefortællere som dig mødes? Ja. Det gør du? Ja. Der er jo festivaler rundt omkring i hele landet. Okay. Der er Moskov, der er VAR indtil for nylig, lejre, der er folk i København, der arbejder. Odense er meget aktiv, Odense fortællekreds. Og jeg skal til Fanø og fortælle igen. Mm-hmm. Det gør de en gang om året, der samler de folk. Og det er jo drøn spændende for os fortæller. Vi mødes, og så bliver der ellers udvekslet erfaringer, og hvor vi hen der, og hvad er der i det spor der. Jamen, og så får vi fortalt en frygtelig masse historier. og møder nogle nye publikum, og vi kan nok godt lide at møde nye mennesker, der lytter til historien på en anden måde. Ja. God, hey, den havde jeg ikke set komme før. Ja. Altså, jeg har en historie om en fisker, der går ud på havet. Det er jo noget andet at fortælle den til nogle mennesker, som bor ved havet, end at fortælle den til nogle mennesker, der bor inde midt i landet. Ja, der er lynhurtige billeder på. Nå, men det er de her stormende bølger. Ja, selvfølgelig. Men handler det meget om, når man fortæller en historie, at skabe billeder ind i lytterens hoved? Ja, det er begge dele. Det er begge dele. Hvis du fortæller en historie, der er fuld med billeder, der er rene nonsens, så er der ikke nogen, der har brug for den historie lige der. Så taber du dem. Ja. Men hvis du kun fortæller historien, fordi du har den logiske streng, og du skal hen imod slutningen, og du skal komme med moralen til sidst, så taber du dem også. Ja. Det bliver nødt til at være sådan en vekselvirkning mellem de to. Ja, ja. Der er billeder, sanser, der er lyde, der er lugte. H.C. Andersen brugte det jo skriftligt. Ja. Fantastisk. Hvis du læser hans eventyr, så er der jo tit noget med, hvordan der ser ud, hvordan der lyder, og hvordan der lugter. Ja. Eller mærkes. Ja. Så han bruger de der sensorer til at aktivere os og komme i gang. Mm. Og så begynder vi at finde ud af, at vi skal ikke kunne drømme ude i de der billeder der, men der er en grund til, at de billeder er sat sammen. Ja. Det er fortællingen, det er historiens motor. Der sker noget med en trold, og den skal overvindes, eller hvad ved jeg. Eller der er nogle af de der evne ting, som du fortæller fra dit eget liv. Mm-hmm. Trolden i mit liv kunne hedde Tybkaj, der hvor jeg boede, som boede på Kloster, i Kloster, hvor jeg kommer fra, og han var ikke der fyr at møde i mørket nede i kælderen, og så kunne man lige pludselig få et par på hovedet. Ja. Og sådan er der hele tiden, at hvad er det for en fortælling, du fortæller? Det er jo nogle af de samme elementer, der går igen. Ja. På hvilken måde har fortællinger eller historier gode effekter? Altså, hvad kan de gøre godt for mennesker? Jamen, Einstein sagde engang, at hvis du vil have dit barn til at være klog, skal du fortælle nogle historier. Så var der en, der spurgte, hvad så, hvis du vil have det til at være endnu klogere, så skal du fortælle nogle flere. Nå, altså, ja, det er sådan meget enkelt for ham der, hvor han siger, jamen, hvis du får dem til at skabe de der indre billeder, plus ser motoren hele tiden som en del, altså at man har begge dele, man har både det følelsesmæssige og den anden intellekt med sig, som du har i fortællingen, så bliver det nogle skarpere mennesker, efter min mening. Ja. Altså, og så lærer du empati, og empati er jo en
mangelvare i den måde, vi går rundt. Altså undskyld, at jeg siger det, men jeg synes, at vi kunne godt tænke os. Jeg kunne godt tænke mig, at vi blev lidt mere empatiske. Der er meget rart her i Esbjerg, og jeg har mødt nogle få mennesker, de virker utrolig flinke. Ja. Og den der stil, synes jeg, vi skal have mere af rundt i verden. Ja. Og der er historiefortælling en måde at blive venlig, fordi du lærer, hvordan er det egentlig, de andre tænker. Mm. Der er ikke kun mig i verden. Der er også nogen, der er den arige, og den venlige, og den søde, og den alt muligt andet. Hvad er du egentlig for en af dem? Mm. Og til voksne kan man jo også sige, at det at få fortalt en god historie, det er jo underholdning. Men der er også nogen, der bruger det, anvender det helt bevidst. For eksempel virksomheder, organisationer og den slags. Der simpelthen siger, hvad er det, der er vores kernefortælling? Mm-hmm. Og hvad er det for nogle små historier, der kan bære den kernefortælling? Mm-hmm. Og hvad er det, der er vores historie lige nu? Og hvad er den enkelte medarbejder i den historie? Og hvor skal vi hen i fremtiden? Så pludselig udvider begrebet historiefortælling sig til at blive meget stort. Ja. Kæmpe stort. Ja, kæmpe stort. Det må jeg sige. Hvis vi nu sådan her til sidst skulle prøve at snakke lidt ud i fremtiden. Hvordan ser du det her? Er vi på grund af medierne og tv ved at miste historiefortællingen, eller tror du, at medierne kan være med til at bære historiefortællingen frem i fremtiden? Svaret er ikke entydigt ja, og svaret er ikke entydigt nej. Jeg vil sige, at altså, jeg tror jo på, at der er mere og mere behov for, at vi menneske til menneske skal mødes og blandt andet udvikle en god historie. Mm. Samtidig med det, så var jeg jo også, at altså, det kan jeg jo se på den måde, som min søn agerer i forhold til sin computer. Han er jo hele tiden interaktiv. Mm. Det er jo ikke sådan, at han sidder jo ikke blindt og konsumerer noget som helst. Han vil jo ind og blive en del af fortællingen. Ja. Og det er jo en del, det er jo en måde at se verden på, som starter med en mundtlig fortælling. Mm. Fordi når du får fortalt en god historie, jamen, så er du med til at skabe. Jeg bliver påvirket som fortæller af, at der er nogle andre lytter. Ja. Pludselig bliver der andre billeder, jeg skaber. Og det der rum der, det er vi først lige gået i gang med at udforske. Ja. Og det bliver spændende at se i fremtiden. Jeg tror på, at den mundtlige fortælling kommer vi til at se mere og mere. Ja. Kommer stærkt igen. Ja, kommer stærkt igen. Det er super. Mm. Svend Erik, tusind tak for din lille historie og din gode fortælling om at fortælle historier. Det var rigtig spændende, og held og lykke fremover med dit virke. Tak skal du have. Det har været en fornøjelse. Jeg er helt enig. Programmet blev sponsoreret af Pixiu Studios, alt i videoproduktion.